Hej, Anne P. Jeg skal fortælle jer lidt om, hvad myter er for noget. Så kan I høre det, samtidig med, at I læser om det her. Kort sagt, så er religiøse myter, det handler om, hvad guder oplever, og hvad de gør. Og de fortæller altid noget om hvad for nogle kræfter, der styrer verden, og hvordan man så skal være i forhold til de kræfter, og hvordan man skal være over for hinanden. Og det der er lidt interessant, det er sådan lidt tidsperspektivet i det, fordi at det er ikke sådan en del af en historisk tid, hvor man sådan ligesom kan dokumentere noget. Det er sådan det, man kalder for en urtid. Det er sådan en tid før al anden tid, ikke? Man kalder det en urtid. Det kan også være noget, der ligger ude i noget fremtid. Og den form, som myten kommer i, det har altid sådan en dramatisk pointe. Og hvad det egentlig vil sige, det er, at det handler om forandringer. Det handler om at forklare, hvordan blev noget, ligesom det er i dag. Hvorfor er verden, som den er? Og nogle eksempler, jeg har skrevet nogle eksempler ned her til. Hvordan lærte guderne menneskene om sådan nogle forskellige hemmeligheder? Hvordan lærte guderne mennesket at så kornet, eller hvordan blev samfundet organiseret? Der er sådan en rigtig god historie med de indiske skabelsesmyter, hvor at en urmand bliver sådan delt op. Så bliver urmanden delt op til hans hoved. Det bliver så et bestemt niveau i samfundet, en bestemt kaste. Det bliver til præstekasten. Og armene bliver til krigerkasten. Og så på den måde, og fødderne bliver til sådan nogle tjenere og sådan noget, ikke? Og på den måde, så kan man så forklare, hvordan samfundet hænger sammen, og prøve at forsvare det også, ikke? Der er nogle forskellige typer af myter. Dem skal I kunne. Der er skabelsesmyten. Det er sådan, hvordan verdensorden er blevet til. Og hvordan verden er blevet til, og guderne måske, og hvordan menneskene er blevet skabt. Så er der noget, der hedder oprindelsesmyte. Det er dem, der er rigtig mange af. Det er jo sådan, hvorfor vi lever, som vi gør, ikke? Hvad er normerne i samfundet? Hvad er reglerne? Og hvordan ser samfundsindretningen ud, ikke? I havde for eksempel noget omkring forholdet mellem mænd og kvinder, ikke? Hvorfor er det, at manden bestemmer? Eller bestemte, sådan er det jo ikke mere, men hvorfor er det? Det kan man finde i oprindelsesmyterne, og vi har blandt andet kigget på syndefaldsmyten. Det kan også være forskellige vilkår med menneskelivet. Altså noget af det, der er svært at forstå. Hvorfor skal vi dø, for eksempel, ikke? Og der får I forklaret døden. Den får I forklaret i de tekster, vi har læst. Det kan også være noget omkring seksualitet og pardannelse, hvordan man skal leve sammen og så videre, hvordan man skal skaffe mad, og hvilken slags jobs man skal have. Det kan være alt muligt, ikke? Så er den sidste slags myte, jeg også skal kunne, det er sluttidsmyter. Det fancy navn for det er eskatologiske myter. Eskatos betyder bare inden. Altså det kan være sådan nogle dommedagsmyter. Hvis vi har for eksempel i den nordiske mytologi, så er det Ragnarok. Så alt muligt, hvad sker der engang ude i fremtiden? Måden, som man bruger myter på, det er sådan ofte gennem ritualer. Og det man gør, det er, at man gør mytens tid aktuel i den tid, man er i lige nu. Der er et eksempel, sådan et oplagt eksempel, det er nadveren. Altså der, hvor kristne mennesker, de spiser et stykke brød og får en lille sjus. Og det skulle så forestille sig at være Jesus kød og blod, ikke? Og det der sker, det er, at den handling, som så skete, da Jesus holdt den sidste nadver, inden han blev korsfæstet, den vil så genaktualiseret. Det bliver aktuelt igen. Og det kalder man fortid, nutid, fremtid. Så ligesom så smelter nutiden sammen med den tid, ikke? Og så er der en anden ting, der er, at myterne er med til at skabe sammenhold. Inden for et fællesskab i en gruppe, ikke? Vi får nogle fælles svar på alting, ikke? Og hvis man har nogle problemer, eller sådan nogle uretfærdigheder eller noget, så kan man forklare det gennem myterne. Ja. Så
så kan de også misbruges rigtig meget, ikke? Man kan sådan legitimere, retfærdiggøre, at nogen bestemmer mere end andre, for eksempel. Det havde vi for eksempel med mændene, der bestemte over kvinderne, ikke? Det har vi i Indien, hvor at nogle mennesker synes, de er mere værd end andre, ikke? Og så bruger de myterne til at forklare det nu. Ja, og det vi skal lave i den her lektion, ikke? Det er så, og I må også gerne lige tænke over det nu her, ikke? Hvad er det for nogle myter, vi har set, ikke? Hvad er det for nogle mytetyper, som vi arbejder med, ikke? Har I set nogle skabelsesmyter? Har I set noget oprindelsesmyter? Og hvad er det så, der er oprindeligt? Vi har ikke set så meget på sluttidsmyterne, de eskatologiske myter. Det tror jeg, det var det for mig den her gang. Vi snakkes ved. Vi ses i morgen. Ha' det godt, ikke?